Han mener selv, han er Vejrups svar på 9'eren. Det må I bedømme, kære publikum. Her kommer han, Morten Sørensen. Hey. What up? Jeg kan ikke skjule det jo. Det skal generelt meget igennem. Jeg er utrolig street. Det har også tænkt mig at være her for jer i aften. Jeg har prøvet at tone det ned på forskellige måder. Det er ikke sjovt, der er nogen, der er så street hver dag. Jeg er jo ikke 14 år længere jo. Der er jo nogen, der holder det meget godt kørende, men det er også fint for dem, hvis de har lyst til at være konfirmander resten af deres liv. Det er... Jeg kan gøre, det har små knapper, jeg kan dreje på, så jeg lige kan skrue lidt op for min streetness. Og jeg kan godt lige prøve at lave et par stykker af dem her i dag. Knap nummer 1. Knap nummer 2. Jeg kommer jo fra Vejrup, som Pelle sagde, årets landsby i 2008. Det er meget street, det er det. Det er mere vej, det er sådan lidt langt ude, det er fint. Men jeg har besluttet mig for, at jeg er street nok til ikke at have jokes med til jer i dag. Så jeg har i stedet besluttet mig for at svine de andre til på dårlige rim. Whatever. Jeg behøver ikke noget beat, fordi så street er jeg. Tak. Jeg er voldsomt nede med jer. Det er fedt, som vi siger i Vejrup. Jeg starter bare, når I er klar. Det kan jeg fornemme jer nu. Så starter jeg nu. Jeg er ligeglad. Jeg er virkelig for street til at gå op i tid. Hvad så? Starter ud med Morten Maj. Kender I ham? Skal jeg prøve at kort beskrive den lille lort for jer? Morten Maj, han råber og vrisser alle. Sådan er det nok, når man er fra Asserballe. Han kommer fra Als, og han virker lidt halssyg. Måske fordi, at Asserballe ikke blev årets landsby. Det gør det virkelig svært for mig at holde mit flow, når jeg klapper så meget. Men det er dejligt. Ellers går op i biler, og så er han lidt tyk. Men det har jeg også skrevet rim om. Hvad så? Jeg skal bare lige have dem på plads. Lige have beatet i gang ind i mit hoved. Er I klar? Nå, men I virker ikke helt klar. Til den tornado af ordspil, der kommer smadrende i ansigtet på jer. Det bliver dejligt. Ellers går op i biler og lukker ud en masse lort med hjælp af deres stejle, når man ikke har noget kørekort. Shakalaka. Der er mere. Han er et energibund, og jeg tror snart, jeg får et føl. Du er også lidt tyk, men det er flot, at du kan bunde en øl. Nu har jeg ristet 2, så nu kommer Morten Wigman. Hans mor, hun er en ho, og han ligner en tændstikmand. Nej, der er mere på ham. Han skriver gode jokes, og han har en fin håndtering. Det er da også flot, men hvor fanden er hans levering? Whatever. Malmberg stråler feminisme, men hvorfra har han den kåring? Jeg synes mere, han ligner Frodo med en voldsom kropsbehåring. En lidt for pæn nazist med en lidt for lækker ren hud. Du tager bare hjem til Aarhus, og ja, du finder selv ud.
Så kommer vi til det næste, som jeg har glædet mig rigtig meget til. Jeg ved, jeg kan tage nieren ud, men han spiller kold om det. Han ved jo godt, hvem det er, der har en voldsdom. Okay. Det er rim, og I forstår det ikke. Det er også fint nok. Jeres hjerner er ikke skruet sammen til at være så street, som jeg er. Jeg har mere. Nieren så en mand, og hans pistol, den var der krudt i. Det er lige meget med hovedet. Det har du altid været skudt i. Så det... Den sidste kommer her, men hvor skal jeg dog starte? Han er tynd og bleg og grim, og hans briller er ikke smarte. En genetisk skraldespand, men nu har jeg været Nokholm. Han har det hårdt i forvejen, så stem Nikolaj Stockholm. Word! Morten Sørensen!